God aften, og velkommen til alle sammen. Mit navn er Andreas Rix, og vi havde lige lidt udfordringer med at få teknikken til at spille, men det så ud til at løse sig på falderebet. Vi skal i aften snakke om det sekundære marked, som nogle af jer måske kender, og for nogle af jer er helt nyt, så derfor så er det et webinar, som tager udgangspunkt i, at folk ved har forskellige vidensniveauer. Til en start, så vil jeg godt lige sige, at vi optager det her webinar, og vi lægger det også på YouTube, og så deler vi det med jer via vores newsbrev, så I kan se det på et senere tidspunkt, skulle det være. Og hvis I har spørgsmål, så er I meget velkommen til at skrive dem i vores chat. Så skriver jeg lige hej i chatten, så kan I se, hvor det er. Når I har stillet et spørgsmål, så vil vi notere det løbende, og så vil vi sådan tage det lidt as we go. Så det er super, hvis I bare stiller nogle spørgsmål sådan løbende. Vi opretter også en lille poll her undervejs, som I kan deltage i. Det er helt frivilligt, men det er, hvor vi bare spørger lidt ind til, hvor meget I har investeret på Lendino. Det vi kommer til at snakke om her, det gælder i princippet alle platforme, fordi alle platforme skal leve op til mange af de samme ting, efter der er regler. Og en af de ting, det er, at man skal faktisk have sådan en her, de kalder det en opslagstavle, vi kalder det et sekundært marked. Så det vi snakker om her, det kan overføres til mange andre sammenhæng, hvis man investerer andre steder. Det her webinar tager omtrent 35 minutter, og så vil der være 10 minutter til spørgsmål. Og det er mig og min kollega Christian, som præsenterer for jer. Og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil springe lige i det. Vi kommer til at snakke lidt om, hvem vi er, helt kort, så alle up to speed, og så dykker vi direkte ned i, hvad det sekundære marked er, og hvad det kan bruges til. Og så vil vi lave nogle sådan helt hands-on, skal man sige, demonstrationer af, hvordan man bruger det sekundære marked, både som køber og sælger. Og så vil min kollega Christian gå ind i, hvordan man kan bruge det sekundære marked til at balancere afkast og risikoprofil. Og så vil vi snakke lidt om forskellige strategier, uden som sådan at anbefale noget, så bare fortælle, at der findes forskellige måder at gå til det på. Yes. Sådan helt kort, så er vi jo et crowdlending-firma, som har eksisteret siden 2014. Vi er det første i Danmark, måske i Skandinavien, der fik sådan en crowdlending-tilladelse, som dengang hed noget helt andet. Men vi var nogle af de første til at lave lån. Og det vi er jo en IT-platform, hvor vi præsenterer investeringsmuligheder for private mennesker, og det er i form af erhvervslån sikret med pant i fast ejendom, og private lån sikret med pant i fast ejendom, pantebrev og erhvervslån. Og det er noget, der for alle. Den mindste investeringsstørrelse er 1.000 kroner i lån på det primære marked, og når vi snakker det sekundære marked, så kan man i virkeligheden være med for et par 100 kroner. Det synes vi er sådan en rimelig lave barriere. Vi er 3, som beskæftiger os med låneformidling. Det er mig selv. Jeg har arbejdet 10 år med crowdlending og været med til at stifte Lendino. Sidder med kreditvurdering og noget investorhåndtering i mit daglige arbejde, og en hel masse andet. Christian vil gå på senere. Han sidder med en række administrative ting, altså gældsbreve, pentsætning og den slags AML. Han har en hel masse kasketter på. Han har også finansuddannet. Og så er vi Niels Thyssen, som er formand for Lendinos kreditkomité, og som har en lang bank baggrund bag, så han har været en del af Danske Bank og sådan. Det er sådan lige vores kerneteam. Bare sådan, at alle er på samme side, så det vi laver, det er, at vi har den her IT-platform, hvor man kan lukke penge ud.
Typisk vil det være sådan, at der er rigtig mange forskellige långivere, som lægger nogle mindre beløb, og det fylder et lån op, sådan så at hele i punkt 1 vil være fyldt op. Så når det er sket, så vil lånet blive udbetalt, fratrukket vores gebyr til låntageren, som kan være en virksomhed eller en privatperson, som så vil betale det tilbage som ydelse igennem vores IT-platform, hvor vi så fordeler det ud til jer i form af afdrag og renter. Så kan man jo så fortsætte med at investere hos os, men man kan sådan set også bare trække pengene ud, hvis man skal bruge dem til noget andet. Der er sådan 2 måder at investere på Lendino. Det ene er det, vi nogle gange kalder det primære marked, nogle gange kalder lånemarked. Det er der, hvor lån, som er nye, som er under finansiering, de ligger. Lige nu, der ligger der et andet lån, det her er et gammelt screendump, som er under finansiering. Og så har vi det, der hedder det sekundære marked. Det er lån, som allerede er udstedt, hvor at en långiver sælger sin låneandel til en anden. Man kunne, det er lidt for sjov kalde det brugt lånsmarked, for ligesom sådan at få en analogi til noget, man kender. Og det er et marked, som fungerer, hvad skal man sige, fundamentalt set nogenlunde på samme måde, men der er alligevel nogle detaljer, man skal være opmærksom på. Vi vil bruge lidt tid på. Så grundlæggende, så er det sekundære marked et sted, hvor at købs- og salgsinteresser de mødes. Så hvis nogen de ønsker at komme af med en låneandel, så kan de sætte den til salg, og hvis nogen de ønsker at købe den, så kan de indgå en handel der. Det er vigtigt at sige, at det er ikke nogen børs, det må det ikke være, så vi må ikke lave sådan noget smart matching, som man gør på mere almindelige børser, men fungerer lidt mere sådan en til en, at der er en långiver, der ønsker at sælge noget, og så er der en anden, der køber af denne långiver. Og hvorfor er det så vigtigt for jer? Fordi det er jo det handler om. Det er jeres mulighed for at komme af med nogle låneandele, hvis I skal bruge pengene til noget, eller bare ønsker at investere i noget andet. Men det er også jeres mulighed for at udvide eller tilpasse jeres portefølje. Og det kommer Christian, min kollega, lidt mere ind på. Man kan med tiden få en lidt for stor eksponering i en eller anden retning, og så kan det måske give mening at sælge ud af noget i sin portefølje og købe noget andet. Det kan også bare være, at man gerne vil udvide sin portefølje meget hurtigt, sætte en masse penge ind, så er det en rigtig god måde at få en hurtig eksponering på tværs af mange lån. Godt. Men det sekundære marked er kendetegnet ved, at der er nogle begreber, man ligesom er nødt til at være inde i for at kunne gebærde sig ordentligt. For det første så er der en kurs. Alting bliver solgt til en kurs på mellem kurs 95 og 105. Og den kurs er restgælden. Så hvis et lån startede med at blive udstedt som 1 million kroner, og det er blevet afviklet til, lad os sige, 500.000, så har man en restgæld på 500.000. Den her restgæld, hvis vi forestiller os til en, den bliver handlet i en stor klump på det sekundære marked, så kan den købes til kurs 100, så køber man det præcis 500.000 kroner. Det kan også blive købt til underkurs, så bliver den solgt for, eller købt for mindre end 500.000, og vice versa med overkurs. Der kommer nogle eksempler lidt senere, hvor det måske giver endnu mere intuitivt mening. Så er der løbetiden. Der er en startløbetid, altså en løbetid ved udstedelse. Det er som regel noget meget dejligt rundt. 1, 2, 5, 10, 15 år. Og så er der en restløbetid. Den ændrer sig hele tiden i takt med lånet. Det bliver tilbagebetalt. Så er der nogle rente og nogle risici-begreber, som man også skal omkring. Noget, man vil have lagt mærke til, hvis man har brugt det sekundære marked, er, at man som sælger får vedhængende renter, når man sælger noget typisk, og når man som køber betaler for nogle vedhængende renter. Det er fordi, der kan være tilskrevet renter på et lån mellem 2 terminer. Og den, der sælger det, skal have betaling for, at de ikke er blevet afregnet for de her renter endnu. Det er vedhængende renter. Så kan der være variabel og fast rente på lånene.
langt de fleste har fast rente. Der er nogen, der har variabel rente. Det der var nogen, der synes var lidt interessant at gå efter her med stigende inflation, fordi typisk så stiger renterne jo, når inflationen stiger, og så kunne man med en variabel forrentet udlån ligesom få reguleret sit rente op i takt med det skete. Så er der den pålydende rente. Den bliver også kaldt kuponrenter på obligationsmarkedet. Det er simpelthen den nominelle rente, der står i gældsbrevet. Og det er typisk også noget dejligt rundt 8 eller 8,5 eller something. Så er der kreditrisikoen. Det er risikoen for, at den låntager, som har optaget lånet, ikke betaler af på sit lån, enten fuldstændigt eller delvist. Det er en risiko, man løber, om man investerer på det primære marked, eller om man køber på det sekundære marked. Så er der det, der hedder IRR, som er vores mål for afkast. Det er også noget, som man skal have holde sig for øje, fordi man vil lægge mærke til i mine eksempler senere, at IRR'en den begynder at divergere en del fra den her pålydende rente, når man begynder at skrue enten op eller ned for købskursen. Goodie. Men vi har også lige en slide med, fordi der er nogle priser. Hvis man køber en låneandel på det sekundære marked, så er det gratis. Så der er ikke nogen forskel på at købe en låneandel på det primære marked, altså lån under finansiering på det sekundære marked. Til gengæld så koster det 0,75% af restgælden at sælge til låneandel. Så der er et gebyr på det. Og som sagt, så kan man sælge til mellem kurs 95 og 105. Folk spørger os nogle gange, hvorfor vi gør det. Og det er fordi, vi har en del detailinvestorer, så vi har sådan valgt at indsnævre spændet, for at dem, der er lidt for kloge, ikke skal narre dem, der måske har lidt mindre forstand på det. I får tilsendt den her præsentation, og derfor vil I også se, at jeg har proppet links ind nogle steder. Den vil jeg ikke trykke på, men den kan man så selv trykke på, hvis man sidder og gransker den. Nu har jeg ikke lige tjekket, om der kommer nogle spørgsmål ind. Det ser ikke lige sådan ud. Men I skal ikke holde jer tilbage i hvert fald. Nå. Man kan bruge det sekundære marked til at købe eller sælge låneandel. Det har vi været lidt omkring. Men jeg vil bare lige kort nævne noget, som i virkeligheden er et meget stort emne, uden at gå for dybt ind i det. Inden man begynder at investere en hel masse på det sekundære marked, såvel som det primære marked, så er det en god idé at have gjort op med sig selv, hvad ens investeringsstrategi er. Altså, vil man gerne have korte løbetider, fordi man skal bruge pengene snart, eller har man høj risikoappetit eller lav, sådan nogle ting. Det vil jeg ikke bruge en hel masse tid på i det her webinar, men bare nævne, at det nok det kan være en rigtig god idé at have gjort op med sig selv, inden man går dybere ind i det. Så kommer vi omkring, hvordan man køber. Her er det rigtig godt at kende vores filtreringsmuligheder, og så skal man vide, at man skal, det er en god idé i hvert fald at lave due diligence på de lån, man køber, det man kan. Og så vil vi gennemgå købs- og salgsmodulerne. Nu vil jeg våge pelsen og simpelthen live lige demonstrere noget. Må vi jo se, om det går godt. Og jeg springer lige af og springer på igen. Nu er vi inde på det sekundære marked. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så når man er logget ind, så trykker man på lånemarkedet. I stedet for at trykke på nye lån, så trykker man på sekundære marked. Herinde på det sekundære marked, der kan man se alle de lån, der er til salg. Og nu scroller jeg lige ned i bunden. Der er 22 sider, og på hver side er der op til 10 købsemner. Så lige nu er der over 200 købsmuligheder. Og i de købsmuligheder kan der være et antal låneandele til salg. Jeg har lige prøvet at highlight den øverste My Loyal her, hvor der er 331 til salg. Så hvis man sådan lige hurtigt laver noget hovedregning, kan man godt regne ud, der
for temmelig mange penge til salg her. Jeg regnede lidt på det tidligere på dagen. Der er vist et par millioner til salg herinde. Så er der rig mulighed for at købe ting og sager. Men det gør også, at det kan være en rigtig god idé at bruge de her filtre. Og hvis man nu, som mange af jer, inklusive mig selv, er glad for at få en rente af en vis størrelse, så er et godt sted at starte med at sortere i alle de her. Det er ved at sige, tryk på filteret der, pålyd en rente, og så sige, jamen jeg vil kun have lån, hvor at renten er mindst, altså fra 7%. Hvad sker der så? Jamen, så er der 12 sider her, og så kan det godt være, at man skal blive mere streng, og så sige 8. Så er vi nede på 7 sider. Og så kunne det være, at jeg havde en forkærlighed for, at det skulle være erhvervslån. Så kan man lige sortere på typen herovre. Og nu er vi nede på 4 sider. Men det kunne også godt være, ja, nu kan jeg se, at kursen den er sorteret på de laveste kurser. Og den bedste kurs, man kan få her, den ser ud til at være kurs 103,7. Så vi er allerede oppe i ret høj kurs. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan... Ja. Det kan selvfølgelig være til. Ja, der er ikke noget til kurs 100 til salg. Så hvis man siger, hvad med, hvis der nu var noget til 7%? Det var der. Der er 3 købsemner her. Det var bare lige en lynhurtig demonstration på, hvordan man kan indsnævre feltet i købsemner, sådan så man rammer lidt hurtigere det, man selv vil investere i. Nu tænker jeg, at jeg egentlig vil hoppe tilbage og... Nej, det er noget sludder. Jeg vil lige til en start vise jer noget andet. Når man sådan har fået filtreret det ned, så det næste, man sådan kan gøre, det er, at man sådan skal lave sin due diligence, eller sin hvad skal vi sige, kreditvurdering. Man kan trykke på sådan de enkelte emner, og så kommer man ind, og så kan man sådan se lånet, som det så ud, da det blev udstedt. Det her det er lån, der blev udstedt tilbage i starten af 2023. Det er et erhvervslån, så der er en beskrivelse af virksomheden, hvad den vil og sådan noget. Og så nede i bunden her, så er der en beskrivelse af sikkerhederne. Der er en belåningsgrad, som siger noget om, hvor meget den her ejendom den er værd i forhold til, hvad den er belånt med det her lån og de andre lån, der er. Det kan man jo så bruge. Så vil man typisk også kigge ind i historikken. Der er ikke nogen punkter på den her historik, og det der kunne have været, det er, at der kunne have været en rykker. Hvis virksomheden har fået sådan en, det ser ikke sådan ud. Det er faktisk positivt i vores egen lille kreditvurdering. Så er der sådan en betalingshistorik, og der kan man se, at jeg skal lige se bort fra den allerøverste linje, hvor der står betalt til tiden, men alle de andre, de er faktisk betalt til tiden. Så umiddelbart, så det er jo et positivt tegn. Og så er der fanens sikkerheder, som egentlig bare opsummerer igen de sikkerheder, der stilles til sikkerhed. Det er en ejerlejlighed inde i København K, kan man se på postnummeret, og så er der en vurdering, og der står en vurderingsmetode. Det vil jeg ikke gå sådan alt for dybt ind i. Det, der måske kan være værd at vide, det er, at der er et link til CVR-registret, hvor man kan gå ind hen ad bunden og tjekke virksomhedens regnskaber. Det kan jo være ganske aktuelt, hvis virksomheden eller lånet til virksomheden er udstedt for et antal år siden. Så kan der være sket mange ting, både i positiv og negativ retning sidenhen. Det er sådan set bare et lille eksempel på, hvad man selv kan gøre for at blive lidt klogere på, hvad det er for en risiko. Nu har jeg prøvet at hoppe tilbage i vores præsentation her.
Og det er egentlig bare en opsummering af det, jeg skriver her, og så man kan supplere med Google-søgninger ud over det, jeg har sagt, hvis man sådan virkelig vil gå til den. Den eneste forskel, når vi snakker om private låntager, det er jo, at der opgiver vi ikke deres identitet, så det er så lidt svært at lave baggrundstjek på dem. Men ellers så er det sådan lidt den samme metode. Og hvis man så trykker køb på et af de her lån, på det sekundære marked, så har jeg screendumpet ind, hvordan det ser ud. Jeg ved ikke, om man kan se alle tallene, men her har jeg valgt en købsandel, hvor jeg har sat kursen til kurs 102, så eller der har ligget en låneandel til salg til kurs 102, som jeg har trykket køb på. Og her kan man se, hvad forskellen er på den pålydende rente og IRR'en, som er lidt vigtig. Fordi vi køber restgælden for mere end den nominelle værdi er, så er vores interne rente, som er det samme som IRR, den er 6,68%, hvor den pålydende rente er 7,25%. Og man får altså et lavere forventet afkast, når man ligesom byder den over kurs 100. Og så kan man se, at man betaler vedhængende renter, fordi man køber den her låneandel, hvor der er tilskrevet renter siden sidste termin. Så det er et eksempel på, hvad der sker i det tilfælde. Der er nogle risici, man skal være opmærksom på, når man køber på det sekundære marked. Det ene er, at du overtager kreditrisikoen. Det er derfor, man lige skal lave sådan en lille due diligence helt selv. Men der er sådan set også en kursrisiko, ligesom der vil være på obligationer. Vi har formidlet nogle lån tidligere til 5 og 6% i rente. De er noget sværere at sælge til kurs 100 i dag, fordi renteniveauet simpelthen er steget, og de lån, vi udsteder i dag, de bærer typisk en rente på mindst 8%. Og det betyder jo, at hvis du skal af med din låneandel i dag, jamen, så er du nok nødt til at give dig en lille smule på kursen. Altså selv til under kurs 100. Og så er der selvfølgelig også den risici, hvis du investerer i variabelt forrentet lån, så kan renten jo blive justeret nedad, hvis renterne sådan generelt ryger nedad. Det var ligesom det i forhold til at købe. Hvis vi springer over til salg, så hvis du ønsker at sælge ud af din portefølje, så har jeg lige beskrevet, hvordan du gør det her. Man logger ind på Lendino, trykker min side, og så trykker man på projekter. Og så vil man få en liste, der ser sådan her ud. Og helt ude til højre, så er der en grøn knap, der hedder sælg andel, og så kan man vælge, hvor mange af sine andele man vil sælge. Det, som kan være en god idé, hvis man har rigtig mange låneandele, det er at filtrere på den kolonne, der hedder status, og kun vælge dem, der er i gang, for du kan ikke sælge andet end det, der er i gang. Og så i øvrigt sætte forsinket og afskrevet til 0. Du kan heller ikke sælge lån, som er enten afskrevet eller forsinket. Så det er sådan ligesom en hurtig måde. I kan se her, den her profil, jeg har valgt, den har 26 sider, så der er alligevel, det er meget rart at kunne filtrere. Og det er bare en opsummering af det. Og her har jeg så screendumpet, hvad sker der, hvis jeg nu vælger at sælge noget til kurs 95, som har en kuponrente eller en pålydende rente på 8,75%. Ja, så får køber 10,64% i forventet afkast, fordi han køber til en lavere kurs. Til gengæld får vi også færre penge i lommen. På samme måde har jeg bare lavet et eksempel på, hvad hvis vi nu solgte til kurs 105, ja, så får køberen en noget lavere rente, til gengæld får vi jo flere penge ud af det. Det er ligesom sådan markedsdynamikken, og jeg tror, den kender folk godt fra andre sammenhænge. De risici, som er ved at sælge, det er for det første, for at der overhovedet kan ske et salg, så skal der være nogen, der vil købe, og det er ikke sikkert, at der er nogen, der vil købe ens låneandel. Altså, det vil sige, at der kan være noget illikviditet. Så er der også en kursrisiko, det er bare med modsat foretegn. Du kan ende med at sælge noget, måske som efterfølgende stiger i kurs. Det er selvfølgelig ikke så sjovt.
Og på samme måde med variabel forrentede lån. Du kan sælge dem, når de har en lav rente, og så kan den jo stige rente. Det er bare sådan lidt med modsat foretegn i forhold til risiciene ved køb. Nu tror jeg vil give ordet videre til min kollega Christian, som... Yes. Jamen, tak for introduktionen til det sekundære marked. Jeg vil fortælle lidt omkring, hvordan man ligesom kan sammensætte sin portefølje og bruge det her nye værktøj, vi har herinde, som nyligt er blevet lanceret. Her kan man blandt andet se på den her slide her, hvis man har rigtig meget eksponering imod én konkret låntager. Og det kan være ret afgørende, hvis nu at min investeringsstrategi, den er, at jeg spreder mig ud på rigtig mange forskellige lån, hvor jeg har, i den her portefølje vil jeg måske gerne have mellem 1,5 til 3%, men nogle af mine kunder, eller nogle af mine låntager her, dem har jeg langt flere midler i end alle de andre, hvor at jeg nominelt har mellem 5 til 7.000, så har jeg nogle 3 øverste låntager her, hvor jeg har 13.000 i. Så hvis nu jeg vil rebalancere den her portefølje, så den reflekterede min oprindelige investeringsstrategi, så kunne jeg bruge det her værktøj her til at vide, okay, men de her 3, dem vil jeg gerne reducere og måske sælge lidt af min beholdning af, for så at købe endnu flere nye lån med nye debitorer, hvor at jeg kan opnå den samme procent af investeret, altså den kolonne helt ud til højre, sådan at det følger min investeringsplan helt stringent. Og på denne her, jeg tror det er næste, prøv at gå et slide tilbage, Andreas. Nå, tilbage til den første der. Ja, okay, det er meget, meget små tal på den første slide her. Men det er spredning på sektorer, så der findes forskellige måder, man kan opgøre tallene på inde i den her nye porteføljeoversigt. Blandt andet kan man måle koncentrationsrisikoen på debitorer, altså på de forskellige låntager. Har man en låntager, man er meget overeksponeret imod, eller har man en låntager, hvor man har en meget beskeden låneandel, man har købt, så kan man justere og tilpasse sin portefølje på den måde ved at tilkøbe endnu flere låneandele i det sekundære lånemarked, eller frasælge nogen, hvis man har for meget relativt til de andre låneandele i ens portefølje, sådan at man kan få et bredt udvalg i porteføljen. Så ja, man kan både have på debitorer, men man kan også have på sektorer, som er det her slide her. Det er lidt småt, men i det her slide, der kan man se, at fast ejendom, den udgør en betydelig andel af porteføljen. Og hvis nu at mit oprindelige mål, det var, at jeg havde 25% erhvervslån og 75% lån i fast ejendom til private debitorer, så vil jeg måske skulle frasælge en lille bitte smule, 5 procentpoint af min fast ejendomslån, for så at købe lidt flere erhvervslån, for at kunne rebalancere min portefølje, hvis det var det, jeg gerne ville opnå af strategi, for at have lidt spredning på de 2 aktive klasser, altså pantebrevslån og erhvervslån. Lad os hoppe ind på slide 3. En mere, ja. Denne her, yes. Så hvis man nu ikke har købt et lån i det primære marked, man kunne ikke lige nå at købe det, eller man har under 1.000 kroner på sin konto, så kan man gå ind i det sekundære marked og få, købe nominelle låneandele, som er under 1.000 kroner. Så man behøver altså ikke have 1.000 kroner for at kunne købe en låneandel. Man kan købe nogen, hvor der er afviklet en del på restgælden, og så vil man kunne købe den her låneandel ind i det sekundære marked. Ja. Lad os hoppe videre til strategierne, fordi og igen, det er også bare, det her det er kun til inspiration, så det er ikke noget, hvor vi opfordrer til, at man køber eller sælger noget i det sekundære marked. Men det er egentlig bare strategier, som man kan bruge til at tilpasse sin portefølje.
Den mest simple strategi, det er køb og hold strategien. Det er, hvor man kan købe et lån, og så venter man egentlig bare på, at man får alle tilbagebetalingerne tilbage. Det er simpelt i den forstand, at man ikke skal gøre så meget. Der er ikke så meget vedligeholdelse, men man venter egentlig bare på, at betalingerne kommer ind, og så kan man reinvestere løbende, som de kommer ind. Jeg må få gå en slide ud. Og når man køber ind i det sekundære lånemarked, så er der ingen handelsomkostninger, som Andreas tidligere var inde på med i vores prisliste. Vi kan lige vende tilbage til det her spørgsmål senere, hvor man finder selve det her modul inde på systemet. Men fordelen ved køb- og holdstrategien er, at man ikke skal ligge og sælge låneandele, og derved få øget handelsomkostninger. Man køber kun, og dermed har man ikke nogen handelsomkostninger. Og man skal heller ikke, hvis man sælger noget, så skal man også til at placere pengene igen. Det vil sige, at man har placeringsrisiko lige pludselig, og det tager også noget tid. Så køb- og holdstrategien er egentlig bare, hvor man køber noget, og holder det til udløb. Og der kan man så løbende, som beskrevet før, hvis man kan se, okay, jeg har ret mange låneandel i lige præcis de her sektorer, så kan jeg tilkøbe nogle sektorer, som jeg måske ikke har så meget af, og på den måde få en lidt bedre spredning i min portefølje. Til næste. En anden strategi, det er, at der for eksempel kommer et lån ud i lånemarkedet, men jeg vil gerne lige vente lidt med at købe det, for at se om den her debitor tilbagebetaler på lånet. Det kan også være, at jeg vil se, hvor stor er interessen for, at de långiver, der køber det primære marked, så efterfølgende sælger i det sekundære marked. Så det er lidt mere sådan en strategi, som er lidt mere defensiv, hvor man ligesom kan få lidt føling med, hvad er aktiviteten omkring det her lån, før at man træffer en investeringsbeslutning. Yes, lad os få det sidste slide her. Ja, og det er den sidste strategi. Det er den mest spekulative af strategierne. Det er, hvor man kan både det primære og det sekundære marked gå ind og købe lån til en relativt lav kurs. For eksempel, når det bliver udstedt i det primære marked til kurs 100, og så dernæst gå ind og sælge det, sætte til salg inde i opslagstavlen eller på det sekundære marked til kurs 103. Problemet med den her strategi er, at man kan stå i en likviditetsrisiko, fordi der ikke er nogen, der ønsker at købe det lån, man lige har sat til salg, som man så lige har købt. Så derfor kan man stå tilbage med den kreditrisiko, og man kan ikke komme af med den. Og så når man ligger og sælger, altså køber og sælger, så øger det også ens handelsomkostninger. Så det er også et andet forhold, man skal være meget opmærksom på. Og når man laver den her strategi, så er det meget, meget vigtigt, at man kigger på restløbetiden. Fordi vi så før, hvordan at hvis man køber til overkurs, at det går ind og påvirker IRR'en, altså den interne rente, altså ens afkast. Så derfor er restløbetiden enormt vigtig, når man går ind og laver køb og selv. Jeg tror egentlig, det var det. Så nu kan vi tage nogle spørgsmål. Jeg mener, Alice havde et spørgsmål til, hvordan man fandt det her modul inde på platformen. Og det er der blevet delt et link til inde i chatten, hvor man kan komme ind og analysere porteføljen. Ja. Jamen, super. Og I skal ikke holde tilbage, hvis jeg har spørgsmål. Jeg kan lige supplere med, at ja, jo kortere der er det her restløbetid, som Christian er inde på, jo mere betyder kursen. Og det er der nogen, der har luret, men det ser ud som om det ikke er alle, der har luret det sådan 100%. Vi kan for eksempel se nogle mønstre i, at folk de køber gerne erhvervslån op til kurs 100, og så går der ikke så lang tid, så sætter de dem til salg til kurs 103, simpelthen for at tjene nogle penge på det her. Men det er, jeg tror, vi må ikke sådan rigtig vejlede alt muligt andet. Der er en masse love og regler, men jeg tror
godt, at vi kan sige, at sådan helt generelt, så handler det om, at spredning er en positiv ting. Så det her med at købe for at holde, og så i øvrigt sprede sine investeringer på mange forskellige låneandele er en god ting, og så tilpasse løbetiderne til, hvornår man eventuelt skal bruge nogle penge. Det er sådan en generelt god latin. Vi har i øvrigt set en relativt stor forøgelse af handelsaktiviteten på det sekundære marked, kan jeg supplere med at sige, så allerede i år er vi langt over det niveau, vi havde sidste år, som var et rekordår. Så det er vi relativt, der er i hvert fald nogle investorer, som kun køber på det sekundære marked. Og en af deres begrundelser er faktisk, at de jo får rente fra dag 1. Når man investerer i det primære marked, vil der jo nogle gange gå en uge eller 2 eller 3, før lånet det bliver fyldt op, og det i øvrigt bliver udstedt. Der er nogen, de vil gerne spare sig selv for den her tidsperiode, så de køber heller ind på det sekundære marked, så det er også et andet argument. Jeg kan også lige advisere, at vi har lagt en poll ud, hvis I ellers kan finde den. Vi er ikke så bekendt med det her, så skal I være velkommen til at svare på den. Men ellers så skal I endelig stille spørgsmål. I kan gøre det i chatten, ligesom Alice har gjort her. Og hvis ikke man har nogle spørgsmål, og synes, det var meget udtømmende, så er det også helt okay, at man bare tjekker ud nu, fordi vi har som sådan ikke mere på programmet. Vi prøver at gøre det lidt short and sweet, når det er her en sen aftenstund. Der kommer et spørgsmål fra Rasmus her. Er det en mulighed, at de lån, man holder helt ud, kunne forsvinde fra ens portefølje, når det ikke er aktiv længere? Så når så på porteføljeoverblikket, så skulle man ikke kunne se de her lån, som er indfriet. Det kunne måske godt være meget godt. Jeg tror, man kan filtrere dem væk. Jeg vil godt lige have overvendt tilbage til dig, Rasmus. Jeg er temmelig sikker på, at det kan lade sig gøre. Hvis man har et lån, som er completed, tror jeg, det bliver kaldt, så kan man ligesom sortere det fra. Ja, så hvis et lån er afsluttet, så kan man filtrere det væk under projekter på min side. Jeg ved ikke, om det er tilstrækkeligt. Eller noget andet, du efterspørger. Og Anders Nielsen skriver, det er et spørgsmål omkring, hvor længe vi må opbevare penge, som ikke er påtænkt investering på vores platform. Der er ikke som sådan, der står ikke en eller anden periode i lovgivningen. Det er i forhold til, hvis man ligesom har sine penge stående i et stykke tid, uden at man investerer dem, så skriver vi en mail til folk. Det hedder så egentlig bare, at I skal have tanke på at investere på et tidspunkt. Hvis ikke I har det, så skal I hæve pengene. Jeg vil sige, hvis ens penge henstår i mere end et år, så er vi nok derhen af, hvor vi tænker, at man så nok ikke har nogen, at man ikke har tænkt sig at investere. At der er ikke nogen fast definition for det. Men vi prøver selvfølgelig at få folk til at
se mulighederne i at få deres penge ud af arbejde. Der er jo både mulighed for at investere på det primære og det sekundære marked, og hvis ikke man har tænkt sig at investere alligevel, så kan man måske alligevel putte dem ud på en indlånskonto, banken og få en lille smule rente for dem. Ja. Ja, det var nogle gode spørgsmål. Og tak for dem. Som sagt, I må bare tjekke ud, hvis I har fået det, I gerne vil have. Og ellers så kan I stille spørgsmål. Vi har 4 minutter mere. Jeg bliver lige hængende et øjeblik mere i hvert fald, bare lige for at være helt sikker på, at der ikke er nogen, der brænder inde med spørgsmål. Nu kan jeg se, at det sidste er på vej ud. Det er roligt. Vi vil også gerne sige tak for, at I vil bruge noget tid med os den her aften. Og nu tænker jeg, at vi er der, hvor at vi lukker webinaret ned, lige så stille og roligt. Vi siger god aften herfra. Hej.